Jeg har sådan tænkt på at gå hen og sige hej, men jeg står bare her og pimper hvidvin og ser på dig. Jeg vil så gerne starte en samtale på den cool måde. Jeg længe tænkt på, at vi måske kunne finde ud af noget. Jeg står helt lammet, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Der findes skalaer for coolness, på den skala får du 10. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal approache dig. Jeg har ellers haft 3 forskellige til at coache mig. Vil du netværk med mig? Jeg er sikker på, at vi kunne bruge hinanden. Hvis du ikke vil, så finder jeg en anden. Vil du netværk med mig? Der er så mange ting, jeg gerne vil fortælle. Og så mange pitch, jeg gerne vil sælge. Jeg står og snakker med en fra CKMM. Jeg er så nervøs, jeg vidste jeg skulle være blevet hjemme. Jeg kan høre dig tale, din latter, den smitter. Hvor min kage, hvor min vin, jeg mangler sociale rekvisitter. Jeg er tasken fuld af gode karakterer. Og mit CV, det buner af studenterjob med mere. Der er kun en enkel og lille barriere, der står imellem mig og en fantastisk karriere. Vil du netværk med mig? Jeg er sikker på, at vi kunne bruge hinanden. Hvis du ikke vil, så finder jeg hende.